Menneskehetens slut. 7 reelle trusler, som kan ødelægge planeten Jorden. Gennem historien har ikke de største tragedier været eksploderende bomber, kollapsende atomreaktorer eller ødelæggende angreb. Mange af de værste katastroferne har opstået stille på grund af den enkle ubalancen i klimaet og den kontinuerlige øgningen i planetens temperatur, en proces drevet af os selv. Og det mest urovækkende, mye af dette kunne været undgået. I dag skal du opdage, hvordan menneskelige handlinger rundt om i verden ødelægger de miljøer, som garanterer vor overlevelse. Og til slut vil du også lære om en gigantisk katastrofe, som sker akkurat nu, hver dag, og som har helt klare syndere, men det er ikke dig eller mig. Gør dig klar, for i dagens video skal vi vise dig, hvordan menneskeheden er i færd med at ødelægge sig selv, uden at du engang er klar over det. Del 1. Er planeten i gang at komme ute af kontrol? Helt siden menneskeheden begyndte at forandre verden med teknologi og industri, har ulykker forårsaget af vores skæd i isolerede hændelser. Tjernobyl, den radioaktive Karachay-søen, Hiroshima, Nagasaki. Ødelæggende tragedier, men lokaliserede. I dag er historien en helt anden. Katastrofer rammer hele land samtidig. Hvert år gentager nye katastrofer se i forskellige dele af verden, og værre. Effektene varer ikke bare i dager. De fortsætter i flere 10 år, akkumulerer ødelæggelse og truer direkte menneskelig eksistens på jorden. Atmosfæren, som skal fungere som et naturligt beskyttelsessystem, modtager enorme mængder klimagasser. Det er som om et tykt tæppe omslutter planeten, fanger varmen indeni og hindrer den i at slippe ud i rummet. Når dette sker, bliver klimaet ubalanceret. Regioner bliver for varme. Andre køler sig ned mere end de burde. Nedbøren bliver ekstrem. Tørke spreder sig til fugtige områder. Stormer og orkaner bliver mere voldsomme. Dette klimakaoset skaber perfekte forhold for ekstreme hændelser. Og nu skal du lære om nogen af de nylige tragedierne, som blev drevet netop af denne ubalancen. Del 2. Orkanen Maria, Puerto Rico 2017. I 2017 mødte Puerto Rico en af de mest ødelæggende orkaner i sin historie. Orkanen Maria, en kategori 5 storm. Stormen herjede hele landet, men det værste var ikke vinden. Det værste skete etterpå. Næsten 3.000 mennesker mistede livet, ikke på grund af vinden, men på grund af helsesystemets fuldstændige kollaps. Uden strøm, vand, kommunikation og medicinsk behandling var tusindvis af mennesker fuldstændig sårbare. For at give dig en idé. Familier var uden strøm i gennemsnit 84 dage, 68 dage uden vand og 41 dage uden mobildækning. Studier bekræfter, at global opvarming har øget orkanens styrke betydeligt. Med andre ord, uden klimakrisen ville virkningen været mye mindre. Del 3. Europas dødeligste hedebølge 2022. Sommeren 2022 oplevede Europa en af de kraftigste hedebølgerne, som er registreret. Resultatet? Mere end 61.000 dødsfald i 35 land, udelukkende på grund af ekstreme temperaturer. Sygehus kollapsede. Hele byer måtte evakueres. Brander startede spontant flere steder og ødelagde skov og avlinger. Heden var så intens, at elvene tørkede ud, folk besvimte i gatene, og hele regioner blev stående uden minimumsforholdene for at overleve. Og ifølge internationale studier fik denne hedebølgen bare denne absurde styrken på grund af akkumulering af klimagasser i atmosfæren. Klimaet ændrer sig i et accelererende tempo, og vi er i frontlinjen af denne påvirkning. Del 4. Smeltingen af Antarktika og Grønland. Det er vanskeligt at forestille sig, at områder fuldstændig dækket af is, gigantiske isbræer, kilometervis med snø, kan forsvinde. Men det sker allerede. Hvert år. Grønland mister omtrent 266 milliarder ton is. Og Antarktis mister yderligere 135 milliarder ton. Dette er ødelæggende, fordi alt dette ekstra vandet render ret ud i havene, hæver havniveauet og truer kystbyer rundt om i verden. Videre, når isen smelter, mister planeten deler af sin hvide overflade, som reflekterer det sollyset. Det, som genstår, er det mørke havvandet, som absorberer varme, noget, som yderligere øger den globale temperaturen. Resultatet er en cyklus af ødelæggelse. Koraller dør,
Fisken forsvinder. Dyr som isbjørner, sæler og fugler mister mat og territorium. Havene bliver varmere og surere. En dominoeffekt med enorme konsekvenser. Del 5. Historiske flom i Rio Grande do Sul 2024. I 2024 oplevede Brasil en af de værste klimatragedier i sin historie. Flommene i Rio Grande do Sul. Hele byer blev slugt af vandet. Totalt blev 360.000 mennesker berørt, fordelt på 106 forskellige kommuner. 20.000 mennesker måtte forlade hjemmene sine. Mere end 4.500 mistede alt. Og tusindvis blev fuldstændig hjælpeløse. Disse ekstreme hændelser bliver hyppigere og mere voldelige. Klimaet ændrer sig for raskt, noget som gør fremtiden stadig mere uforudsigbar. Del 6. Planeten er i et beredskabspunkt. Mellem 48.000 dødsfald, udelukkende forårsaget af hedebølger. Og alligevel bliver mange overrasket, når forskere hævder, at vi nærmer os et kritisk punkt for planetens helse. En studie, som nylig blev publiceret i det videnskabelige tidsskriftet Nature, indikerede, at dødelige hedebølger er direkte knyttet til karbongiganterne, de 180 selskaberne, som slipper ud mest karbon i atmosfæren. Hedebølger har blivet 200 gange mere sandsynlige de sidste 20 årene på grund af udslip fra disse giganterne i fossilbrændselssektoren, olie, gas og kul. Og hvad med den ekstreme varmen, som rammede Brasil i 2010? Ifølge den samme studien ville det være så godt som umuligt uden klimaændringerne, som disse udslippende forårsager. Ansvaret er klart, og det ligger ikke hos den gennemsnitlige borger. Del 7. HVA kan gøres. Mange tænker, men jeg er bare en person, hvordan kan jeg løse dette? Og svaret er kompliceret, men nødvendigt. Gør vor del, som må spare energi, reducere forbrug og recirkulere hjælper, men det løser ikke problemet alene. Den virkelige effekten vil først komme når myndigheder lærer seriøs miljøpolitik, store selskaber som reducerer karbonudslip, fornybare energikilder prioriteres. Det er vigtigt at snakke om problemet, lægge pres på problemet, øge bevidstheden og sprede information. Slik begynder bevægelserne, selv om de går sagte. I dag findes det allerede flere effektive teknologier som solenergi, vindkraft, vandkraft, biodrivstof og geotermisk energi. Alle disse fungerer. Det som mangler er politisk og økonomisk vilje. Meningen ser opmærksom på katastrofe, som sker hver dag. Ifølge den siddende studien kunne 50 dødelige hedebølger undgås, der som de største selskaberne reducerede udslippene sine. Tiden render ud. Det handler ikke om at redde planeten. Planeten finder altid en måde at tilpasse sig på. Det handler om at redde vores egne liv herinde. Forstå rollen til COP30. COP er verdens største klimakonference, organiseret af FN. Hvert år kommer næsten 200 lande sammen for at sætte mål, som bogstaveligt talt former jordens fremtid. Det er der. Det indgås forpligtelser om at reducere karbonudslip, skogene er beskyttet, sårbare land modtager bistand, og globale handlinger er defineret for at undgå et punkt uden vej tilbage. Derfor er det så vigtigt at snakke om dette temaet. Det er derfor denne videoen findes. Tænk over alt dette, fordi budskabet er enkelt. Tiden er inde. Hvis vi vil undgå endnu værre tragedier, må vi handle, kræve ansvarlighed, øge bevidstheden og deltage i denne ændringen. Hvis denne videoen kastede lys over noget, du ikke vidste, så lik, del og kommenter nedenfor. Diskussionen må fortsætte, og snart er vi tilbage for at snakke om de berømte 5 punkterne uden retur angående jordens klima. Helt til næste video.